Kom nu. Du ligger der hele dagen. Vi skal afsted. Kan du huske, at vi prøvede at stikke af sammen? Ja, vi nåede ikke engang længere end sådan her til. Og så kom vi bare og hentede os. Ej, jeg elsker at være her, når det blomstrer. Også mig. Der er sgu ikke så flotte marker inde i byen. Men det bliver rart at komme væk fra det hele. Altså, det her er jo lidt et hul. Ja, men så bliver der ikke flere dage, som de har. Nej, men så kommer der vel noget andet. Drømmer du aldrig om at rejse væk? Vi har alt, hvad vi skal bruge her. Ja, i København er der så meget larm. Men du kommer vel og besøger mig? Ja, selvfølgelig. Men jeg får nok også ret travlt på studie. Jeg skal lige falde til og lære de andre at kende og sådan. Hey, det skal nok gå det hele. Jeg har slet ikke tænkt så meget på det. Vi har jo i dag. Kan du huske det her? Det var livet. Det er livet. My lady. Skal vi skride, eller hvad? Jo, men så tænk på, har du tænkt over træerne her? De har på en måde været vidne til vores liv, eller os. Hvad mener du? De er vokset op sammen med os. Kan du ikke huske, hvor små de var? Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg lægger mærke til sådan noget.
Jeg troede ikke, du røg. Vil du have en? Det er sjovt, du spørger, når du allerede kender svaret. Skal vi sætte ild til noget? Og jeg må godt sige noget kikset. Det betyder virkelig meget for mig. Jeg kommer virkelig til at savne dig, når jeg skal flytte. Men shit, jeg glæder mig også virkelig meget. Jeg glæder mig virkelig til at møde alle dem, jeg skal gå på studie med. Ej, jeg tror måske, jeg skal læse med hende der Anna, der gik en årgang under os. Det bliver virkelig weird at se hende igen. Men det bliver også... Ja, det bliver virkelig fedt. Og jeg håber, du har lyst til at komme og besøge mig på mit værelse i. Jeg er ikke sådan... Eller... Jeg ser dig ikke sådan... Ja. Sorry. Kan vi ikke bare glemme det? For livet. Sidder her og har svært ved at finde ord. Svært ved at navigere rundt i både småt og stort. For det ser frustrerende, legende let ud, som de andre danser gennem livet. Selvom det er en illusion, for det handler om perspektivet. De siger, gå på vejen, som hvis du allerede kendte den. Som var det ikke første gang du er her. Når jeg drukner i de andres tempo, vil jeg huske, at jeg når det jeg skal nå. For jeg tager det dag for dag. Jeg tager et skridt ad gangen. Kig i spejlet, se på livets komplekser. Se, de taler sandt, man skal tro på lyset, før det skinner.